alle sammen. Lige nu der sidder jeg i Berlin. Jeg er i lejlighed med min mor og min mors kæreste. Og vi har i dag været ude på en lang cykeltur. Og jeg har faktisk fået farvet mit hår lige før for ikke mere end en halv time siden eller sådan. Og jeg har bare fået lyse og highlights, så jeg kan rigtig, rigtig godt lide det. Jeg har aldrig været så blond her før. Sidst jeg var så blond, var det nok der var meget lille. Men som I kan høre, så sidder jeg faktisk udenfor på vores altan. Det er ikke kun vores lejlighed, det er en andelslejlighed. Så der er flere, der også betaler for at have den. Så det er ikke kun os, der har lejligheden. Lige her, hvor vi bor, er der mange hippier. Lige hernede, jeg kan måske vise jer lige, jeg kan lige køre kameraet. Der er der sådan en bar, og folk sidder bare og ryger og drikker, og det er sådan også lidt ældre, og det er lidt unge og sådan. Og i går, der var vi ude at spise, og så gik vi sådan en lille tur hjem. Og vi kom forbi sådan en park, og der var bare folk, der sådan sad, bare sådan samlet og røg og drak og sådan noget. Her, hvor vi bor, er det meget sådan socialdemokratisk, altså folk er meget venstreorienteret, hvis I vil høre noget om politik. Og jeg kan da lige vise jer sådan en runde. Vi kom så i går, og vi kørte herned i bil, og vi tager hjem her på søndag, så vi kan nå at se en masse, og vi har faktisk allerede set en hel masse i dag ved at være på cykeltur. Så ja, det er en rigtig, rigtig hyggelig ferie. 2 uger forinden, der var jeg på Turø camping. Og det var også rigtig, rigtig hyggeligt. Men jeg har faktisk været uden internet i 2 uger der, og nu bliver faktisk også den her uge. Så jeg håber, jeg kan komme ind på en internetcafé og måske lægge den ind. Jeg ved ikke lige, hvordan det kommer til at foregå. Ellers så kommer den op om en uge. Så nu må vi se. Det jeg egentlig gerne vil vise jer, det er mine yndlingssommerprodukter. Så det er både make-up og hårprodukter og renseprodukter osv. Så lad os bare komme i gang. Det første produkt er min Derma Rensegel. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide den, fordi den har der ingen parfume i, og der er ingen parabener og ingen farvestoffer. Så den er rigtig, rigtig skånsom mod huden. Det er rigtig, rigtig dejligt at bruge den her både om morgenen og om aftenen. Og specielt her om sommeren med rigtig, rigtig koldt vand i hovedet, så bliver du bare rigtig, rigtig frisk. Mit næste produkt er min Garnier, jeg kan ikke lige sige det, Ombre Solaire. Mor, hvordan siger man det her? Ombre Solaire. Ombre Solaire. Ombre Solaire. Ombre Solaire. Den har SPF 30, og det er faktisk en BB cream, som har rigtig, rigtig høj solfaktor. Så det er ikke ligesom det normale, det er sådan en mere en sommerudgave. Og den er super god, fungerer præcis ligesom det normale BB cream, den har bare en højere solfaktor, så det er super godt. Mit næste yndlingsprodukt er et hårprodukt, og det er den her Smoothing Serum fra Aussie. Og jeg putter den faktisk bare i håret lige efter badet, når jeg har sådan rent mit hår. Så putter jeg den bare i, og det gør, at mit hår bliver rigtig, rigtig blødt. Og det gør det lettere igennem og så videre og style. Så, og så synes jeg også bare, at det har gjort mit hår lidt sundere, vil jeg sige. Så den er rigtig, rigtig god. En anden makeup ting, der er min yndlings, er min Mineralize Skin Finish Natural fra MAC. Og den her er faktisk omkring 2 år gammel eller sådan noget. Jeg fik den på en ferie, og den var rigtig, rigtig, eller den var ret, blev lidt mørk, fordi at da jeg var på ferie, der blev jeg meget brun. Og så lige pludselig så passer den ikke mere i løbet af vinteren. Så det her er jo sådan lidt min sommerpuder, og den passer fint nu, fordi jeg er blevet meget brun. Og den er bare super, super god. Den ser sådan her ud. Et meget normalt MAC-produkt at købe er sådan en her. Jeg har ikke særlig mange MAC-produkter, men det her det er så en af dem. Og det er jo rigtig, rigtig godt. Det er bare super god puder, og jeg føler, at når jeg putter den på, bliver det ikke totalt mat. Hvilket jeg rigtig godt kan lide i løbet af sommeren, fordi så fjerner det ikke sådan den skinnende effekt, som man gerne vil have, når det sådan er sommer. Og min farve er medium deep. Så sådan der ud. Så jeg er rigtig glad for den her. En anden make-up ting, som jeg er super glad for, købte jeg i USA. Og det er den her Lash Blast Volume Mascara. Mascara fra CoverGirl. Jeg har det altid med ikke at kigge på min mascara, om jeg køber dem i sort eller mørkebrun. Så jeg købte faktisk den her i en farve, der hedder Black Brown. Jeg ved ikke, om I kan se det. Står der deroppe.
Så den er faktisk sådan meget mørkebrun, men det er fint nok for her i sommeren, der vil man gerne have, at make-up'en ser meget naturlig ud. Så den er faktisk rigtig, rigtig god. Rigtig god farve. Jeg tror ikke, man kan få CoverGirl i Danmark, men sådan her ser børstehovedet ud. Det er meget stort, så du får virkelig lange vipper, og det er bare en rigtig, rigtig god mascara. Mit næste yndlingsprodukt er min dagcreme fra Cetaphil, og det har jeg købt faktisk den her i USA. Og jeg kan godt lide den her, fordi den har SPF 15, så her i løbet af sommeren, så er den rigtig, rigtig god at have på i løbet af dagen. Nogle gange bruger jeg dem her sammen, så sætter den her på først, og så den her på bagefter. Andre gange bruger jeg bare den her, fordi den har faktor 30. Min sidste yndlingsting er min Love Spell fra Victoria's Secret. Og jeg har sikkert vist den her i andre videoer, men den er bare så god, og jeg har købt en til flaske af den, så jeg ikke løb tør med det samme. Og jeg er også snart halvvejs med den her, fordi den er bare så god og dufter så godt. Så den dufter sådan af, der står cherry blossom og peach. Så det er vel det, det dufter af. Det er sådan lidt frugtduft, vil jeg sige. Så jeg håber, I nyder jeres sommerferie. Det gør jeg i hvert fald. Og jeg håber, I kan bruge mine tips til nogle af de produkter, som jeg bruger. Alt det, som jeg har sagt, er ikke det, man skal bruge. I har selvfølgelig alle sammen jeres egne ting at bruge. De larmer godt nok meget. Men ja, så vil jeg redigere den her video og se, om jeg kan lægge den ud. Hej hej alle sammen!